vores vigtigste opgave som kirke, det er sådan set at nære håbet. Stille, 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 står solen op. Nattens trolde er forsvundet. Den sidste frøbordige kaffekop, og bliver nok aldrig fundet. Vi er mange, der hverken kan skaffe det helt perfekte fødselsdagskort. Vi er mange, der ikke kan udvirke nogen som helst former for mirakler. Men vi kan altid dele håb. Og det ser ud af så lidt, og det er måske også lidt. Men nogle gange, så skal der ikke så meget til. Og nogle gange, så kan en lille smule håb blive til en superkraft. Og så får vi både øje for smilende Susi, hjerter og honning, alt den glæde, der gemmer sig overalt i verden. Pigen stod i en bod på en markedsplads, Solgte honning, hjerter til en bær. drengen kom til boden, den skønne det, Og han sagde, det er dit hjerte, jeg vil have. Men bare fordi vi ikke altid kan mærke håbet, så betyder det jo ikke, at det ikke er der. Ligesom med solen. Bare fordi vi ikke lige kan se den, så er den jo ikke forsvundet. Sådan en klemme, som I får med jer i dag, sådan en klemme har egentlig 2 opgaver. Den skal kunne holde fast, og så skal den kunne slippe igen. Indimellem, så er det faktisk bedre til at slippe det hele, end at holde fast. Hvis håbet ikke lige kommer på kommando, når det kommer, når vi vil have det, så slipper vi det hele. Troen på Gud, hele måden, så kan det også være lige meget, siger vi. Men her i kirken, der hævder vi, at selv når vi slipper, så bliver vi holdt fast. For al kristendom, det er, at det ikke er os, der har en klemme på Gud. Det er Gud, der har en klemme på os. Og den klemme, vi får med hjem i dag, det er håbets tegn på, at selv når vi tror, at alt liv er ude, så er alt håb ikke ude. Så husk det. Selv når vi tror, at alt liv er ude, så er alt håb ikke ude. du er til mig, hver armen dag, du er hos mig, du er